sidste afsnit er På tur med Klan. Nej, faktisk, jeg har 4 lag, 4 lag bluser på, plus sejljakke. Så det er termo-trøje, det er en t-shirt, det er en tyk trøje, og det er en fleece. Så har jeg underbukser på, og mine sejlerbukser. Så har jeg 2 sæt sokker på, og mine gummistøvler på, og så har jeg mit sejltøj udenover. Og så har jeg derudover ikke 1 hue på, men 2 huer på. Fordi vi kan se, at vores rig er lidt løs. Det er sådan, at vi har fået skiftet den stående rig hen over vinteren. Det er første tur, vi er på den, eller ude med den. Og man kan bare se, at det giver sig lidt. Det vil det altid gøre. Så når vi lige kommer i havn, så skal den lige spændes et par omgange. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Jeg sidder lige og får min ankomstpilsner, som jeg prøver ligesom at gøre til tradition. Det er så lidt sent. Jeg skulle lige have en lille lur, inden jeg kunne tage mig sammen til det. Jeg kunne godt mærke, at jeg var blevet lidt træt, efter vi ankom, ikke? Og det er klart, når man er ude at sejle i sådan noget lidt halvkoldt vejr, jamen så bruger man noget mere energi, og så bliver man hurtigere træt. Men nu er det lykkes. Vinden den er faldet lidt. Og her i cockpittet er der faktisk ret lækkert. Sol, varmt og lækkert. Nu er jeg næsten færdig med den her øl. Og når jeg er helt færdig, så skal jeg lige have spændt den rig op. Den manglede lidt. Man kunne godt se, at jamen det hele giver sig jo ikke. Og så kan man godt se, når man kommer ud i nogle bølger, så står masten og bevæger sig lidt, og det er den i bund og grund ikke særlig godt af. Så den skal lige spændes lidt ekstra op. Det var en. Der skal jo rimelig meget smæk på de her wire, når man spænder dem op. Og jeg plejer at spænde dem rigtig, rigtig hårdt. Og det er jo nye wire, det her. Jeg skal lige lære dem at kende. Vi skal lige finde hinanden. Så jeg tror, jeg kommer til at spænde en del gange i løbet af den her sæson, indtil jeg finder det helt rigtige punkt. Plus fik jeg at vide, at de giver sig et stykke i starten. Men der var i hvert fald ingen tvivl om, nu har jeg givet dem en del allerede nu. Jeg kan godt mærke, at der er kommet noget mere smæk på. Så mangler jeg lige den her. Den skal også have noget med. Krogen den har sænket sig stille og roligt her over Klan her klokken 8 om aftenen. Vi er lige blevet færdige med at spise, og nu sidder vi bare hernede om læ og slapper lidt af. Det er blevet koldt udenfor, så er det dejligt, at vi kan trække lidt herned og få varmeblæseren til at stå og køre. Og så sidder vi sådan set bare og dogner lidt med hver vores lille projekt. Jeg har kigget vejr på telefonen for at se, hvordan vejret bliver de næste par dage. Så jeg sidder med sine telefoner, og Klaas er i gang med at lave et eller andet kreativt. Efter sådan en lang dag ude i den virkelig, virkelig friske luft, der kan jeg godt mærke, at jeg er sådan træt på den der, på den gode måde, den sådan lidt lækre måde, hvor man bare har lyst til at hygge sig over lidt. Det er skønt.
Det kunne faktisk være, at jeg skulle have en kop te. Ja, det tror jeg faktisk, jeg vil lave en kop te. Og så måske har jeg set, at Sasha har købt en donut. Så det tror jeg, der kunne være lidt hyggeligt. God morgen her fra Helsingborg. Og det er en virkelig flot morgen. Det er helt stille, og solen den skinner. Til gengæld er der pishamrende koldt. Det er faktisk den første morgen, hvor det har været så koldt her. Vi vågnede, eller jeg vågnede, lige, hvad var klokken der? Der var lige lidt over 6, så det er jo klart, når man går i seng klokken 10, jamen så vågner man også klokken 6. Det giver næsten sig selv, at man ikke kan sove længere. Planen er i dag, at nu skal vi i hvert fald lige tage en langsom morgen. Stille og roligt. Vi skal i bad. Det er vi ikke helt sikre på, at vi kan komme i næste havn. Og så skal vi have fyldt et vand på. Det er også fordi vi er i tvivl om, vi kan få fyldt vand på i næste havn. Og derudover så skal vi bare slappe af og hygge os stille og roligt, inden vi tager videre. Der er ingen vind, så det bliver nok for motor i dag, ser det ud til. Det kan være, der kommer lidt vind senere. Nu vil jeg i hvert fald gå i bad, og der kommer I ikke med. Fuck, vi sejler lige ud i den her sag nu. Bare du skal tage bagfortøjningen på afsted. Den havde jeg glemt. Den troede jeg faktisk var af. Den troede jeg, du tog. Nej, jeg har lyst til bare. Tag de der økser og plastik på her, det der med metaller ikke. Hvad sker der? Du prøvede at sige det til, der er ingen mere. Nå, så pakker jeg det hele ned igen. Jeg har også en halv tank. Ja, Må vi leve med det? det bliver vi nødt til, ja. Så pakker jeg lige ned hernede igen, ikke? Prøvede at sige det, men der var Jeg kan ikke høre det. Nej. Der sejlede vi bare. Godt. Jamen, vi havde jo håbet på at få noget vand ombord. Vi havde egentlig været lidt rundt og tjekke, om der var vandslanger og sådan noget. Det vi ikke lige havde tjekket på, det var, om vandet var åbnet for. Og det var det så ikke. Og det bliver nok lidt et generelt problem. Så vi skal nok spare en lille smule på vandet. Men det gør vi så bare. Så nu sejler vi videre mod Mølle. Der er ikke noget vind overhovedet. Så det bliver en dag for motor. Eller ikke en dag. Så langt er der jo heller ikke. Det bliver et stykke vej for motor. Nu skal vi lige ud igennem her, hvor der er lidt lavt. Det var der i hvert fald i går. Når jeg kigger ud på vandet,
Så bortset fra, at der ikke er alger, så ligner det jo rigtig, rigtig meget sommerferien, vi havde i 2021. Fuldstændig uden vind. Så er det jo godt, at vi ikke skal så langt i dag. Men det var sådan her, det var hele sommerferien. Jo. Jeg har 20 cm mere. Og vi... Ja, vi skal ikke længere frem.